I denne video gennemgår jeg, hvorfor du selv kan montere fronter i dit køkken. Vi skal se på låger, på skuffefronter, på integreringer og tilpasninger. Alt kan lade sig gøre, og det er fordi vores låger er skræddersyet til den størrelse, du ønsker. Hvis du er interesseret i netop denne front, så hedder den Samsø. Den har en usynlig fasning, som ikke kan ses forfra, og den har en egetræskant. Lad os først se på låger. Der kan være låger i overskabe eller underskabe. De fleste ønsker ikke et køkken med overskabe, men det kan være nødvendigt for at have nok opbevaringsplads. Den pris, vi nævner i vores oversigt, er for sådan en almindelig underskabslåge eller overskabslåge. En låge vipper som bekendt ud ved hjælp af hængsler. De fleste hængsler i Danmark er lavet af blum. Du kan se, der står blum her, uanset hvor du har købt dit køkken. Og om du har et blumhængsel eller et IKEA-hængsel, så fælles for dem alle er, at de passer ind i det her hul, som er boret ind i selve køkkenlågen, og som har en diameter på 35 mm. Det passer alle hængsler ind i. Det vil sige, at når vi producerer den nye låge til dig, så har den også denne hængselboring. Og derfor kan du sætte den nye låge på i dit eksisterende setup. Det kan være, at du har et gammelt hængsel uden dæmpning i, og så anbefaler vi selvfølgelig at få et hængsel med dæmpning, fordi det giver en bedre køkkenoplevelse i hverdagen. Det kan være, at du yderligere har 2 små styrehuller herude. Det kan vi også lave til dig, eller du kan købe nye hængsler. Det, som vi har brug for, at du oplyser til os, det er afstanden fra kanten her og op til center af hulboringen. I dette tilfælde, som eksempel, bliver det 100 mm. Og det samme gælder oppe i toppen. Der har vi brug for afstanden fra toppen og igen til center af hulboringen. Vi har også brug for at vide, hvad lågens højde skal være, hvad lågens bredde skal være, og hvilken side den skal være hængslet i set forfra. Der vil typisk være en tab herinde, hvor at hvis du klikker på den, så slipper bagpladen fra hængslet. Du kan altså klikke din køkkenlåge af. Det kan være, at din bagplade er monteret her i de her hyldebærhuller, men ved, at du ikke er begrænset af det. Du kan faktisk bore huller i skabet lige hvor du har lyst til. Det her hængsel bruger vores specialbagplade, som er nem at montere, fordi den griber fat i skabets kant. Fordi at du ikke er begrænset af hyldebærhullerne, kan du placere dit nye hængsel i den højde du ønsker. Det kan være relevant, hvis du har en hylde i en bestemt højde. Der vil det komme i problemer med hængslet, fordi at de vil støde ind i hinanden. Så fik vi snakket om låger. Det næste er skuffer. Og vi anbefaler altid, at hvis du ikke har skuffer i dit underskab, så er det en god investering. Det udnytter simpelthen volumen i dit underskab bedre. Det gør også, at du kan trække alt indholdet ud til dig og få overblik over det. Her ser du en skuffe, og her ser du en skuffefront. Skuffefronten skal du bestille sammen med dine låger og fronter, fordi den skal passe til resten af køkkenet. Skuffen kan du købe i vores webshop. Vi har rigtig god kvalitet skuffer fra Blum. Hvis du kun vil købe nye skuffefronter, fordi du allerede har skuffer, så skal du finde ud af, hvordan dine gamle skuffer er monteret på dine skuffefronter. Du skal altså forsøge at skille dem ad. Og det kan man nemt gøre, typisk ved at klikke noget af og putte en skruetrækker ind her, og når man skruer, så kobler skuffefronten fra. Du vil så enten opdage, at du har hulboringer ind i din skuffefront, eller at du har et beslag skruet fast i din skuffefront. Hvis det blot drejer sig om et beslag, så kan du simpelthen skrue det af og skrue beslaget ind i den nye skuffefront, som vi laver til dig. Hvis det er huller, du har boret ind i din skuffefront,
så kan du tage din gamle skuffefront og lave den til en skabelon, det vil sige bore hele vejen igennem den, læg den over vores nye skuffefront, vi laver til dig, og bore huller præcis de samme steder. Du kan selvfølgelig også bare måle dig frem. Husk dog at sætte en stopper på dit bord, så du kun borer ned i en vis dybde, for det er selvfølgelig ikke godt, hvis du kommer til at bore hele vejen igennem den nye skuffefront. Hvis du køber skuffer hos os, så har vi en udførlig vejledning, skridt for skridt, hvordan du monterer skinnerne herinde, hvordan du samler skuffen, hvordan du klikker skuffen på, og hvordan du monterer fronten. Og hvis det lyder for svært, så kan du finde en håndværker i dit område, som vil kunne montere det i løbet af en dag eller maks 2 dage. Vores koncept bygger på, at du kun betaler for det, som du har bestilt. Det var skuffefronter. Så er vi kommet til integrerede køleskabe og opvaskemaskiner. Her afhænger det simpelthen af den model, du har købt, og hvordan der i manualen står, at fronten skal påsættes. Det er altid en god idé at købe sine hvidevarer først, læse manualen og finde ud af, hvilken metode de bruger til at sætte fronten fast. Så er vi kommet til de små tilpasninger, der får det hele til at få et flot finish. Her er der tale om en tilpasning ud til en væg. Det kan også være, at du har brug for en dækplade for enden af dit fritstående underskab. Det kan være, at du vil have sokkel i samme materiale som dine låger eller fronter. Det kan være, at du vil have en lysliste til at skjule din belysning under overskabene. Og i det her tilfælde, så er der også en plade her i samme materiale som overskabslågerne, som LED-lysene er boret ind i. Som sagt, så kan alt lade sig gøre, fordi at vi skræddersyr det til dig. Har du spørgsmål med hensyn til opmåling eller montering, så kan du altid ringe til os.